Ja. Jeg skal prøve. Får jeg farvelkys? Ah, det er det mindste, du kan give din mor. Hvad så? Er du klar? Forestillingen den hedder 50-50, og det er ligesom baseret på min egne historie som homoseksuel. Og jeg vil gerne ud på turné. Vi går all the way. Let me give you some love. Nuka. Lav lige en Britney her, ha? Nuka. Nej, total no life her. Det kommer til at sparke røv i Grønland. Jeg kan allerede mærke det. Diva. Delicious. Kommer til at koste 1000 kroner. Nice studie. Spøgelse. Homo gay. You are no exists. Jeg har bare et stort nerverav lige nu. Min følelse er de kvære hånd. Who's the queen? You are! I am! Senere du er mig. Tak for jasken. Ja. Fucking dansker, den tror han ejer Asien. Har du dine stiletter med? Mhm. Du skal gå på isen med stiletter. Jeg tror ikke, der er nogen, der har gjort det før. Det går nice. Det er pisse broken. Så lad være med det der, okay? Diva. Diva. Licious.